Ralle vil rigtig gerne have en cookie, men han har ingen penge med. Hvor kunne jeg godt spise en cookie. En rigtig dejlig blød cookie. Hvor kunne jeg godt spise en cookie. En rigtig dejlig blød cookie. Gider du lige passe vores ting, når vi skal ud og fylde vand? Jo da. Hvad fanden laver du? Endelig. Hvad laver du, mand? I dag har Ralle selv husket sine penge. Hvor kunne jeg godt spise en cookie. En rigtig dejlig blød cookie. Skal du have? Jeg svarer en cookie, tak. Værsgo til kroner. I morgen. En god weekend. Og nyd din cookie. Endelig.